Nogle hopper ind i midten. Det skal ikke gå for stærkt, så får I hjælp af. Maven kan ikke tåle hurtigt vej. Så er det ud at være der. Jeg har taget fint over. Er I klar? Så er I hoppet ind i middelalderen. Det er godt, at du kommer her. Jeg bliver klogere. Jeg blev klog. Ja. Skal vi se her. Holde luften, fordi den er jo varm. Derfor så har jeg sådan en stæng. Så sætter vi den i der. Så skulle den gerne lige der, til vi skal bruge den lidt. Ja, det er der godt brænder. Det skal der også. Sådan. Er I med på den? Så skal vi have et bagstykke, som er lavet op i nærmest en patron. Jeg viser jer, hvordan krudt ser ud. Ser det ud. Jeg skal ikke spise det, så eksploderer lokummet. Hvis I spiser det her, piger, så er ikke noget lokum længere. Jeg siger lokum med bum. Det er dumt. Nej, det er dumt. Nej, det er dumt. Ja. Sådan ser krudt ud, Ask. Skal du sætte den ind til krudtet? Over! Er I klar? Ja. Ui! Det var ret jo! I middelalderen, så havde man spist det her, venner. Det havde man ikke kommet derned i. Men det er bare genialt at bruge hertil, så derfor bruger vi det. I middelalderen, der har man brugt det her. Også økologisk selvfølgelig. Hvis det er økologisk, så får man økologisk skydning. Sådan. Putter vi lidt græs ned i. Jamen dine ører, Ask. Må jeg skære dine ører af og putte ned i? Nej. Nå. Far. Skål! Hold da op. Det Hold er da en op. god søn, du har. Ja. Hold da op. Hvad skal jeg? Nej, nej.